Forskere verden over har i årtier jagtet, hvad er blevet kaldt faststoffysikkens hellige gral. Nej, de render ikke rundt i ældgamle templer. Og nej, Indiana Jones er ikke på sagen. I stedet mixer de og matcher de grundstoffer i laboratoriet i jagten på en såkaldt stuetemperatur superleder. Og tilbage i juli offentliggjorde et koreansk forskerhold et studie, hvor de havde fundet kralen i form af et stof med navnet LK99. Det lyder ikke helt så sexet som en magisk skål, der giver evigt liv, men hvis det lykkes, vil det åbne for teknologi, som vi ellers kun har set i sci-fi-film. Nye supercomputere, svævende magnettog, der suser rundt med mange hundrede kilometer i timen, eller hvad med en gigantisk solcellepark i Saharas ørken, der kunne give grøn energi til hele verden. Derfor var det ikke så mærkeligt, at hypen ingen ende ville tage på internettet og i forskerverdenen, da LK99 blev offentliggjort. Men hvad i verden gør en leder super? Og er LK99 overhypet eller en teknologisk revolution? Okay, vi har brug for noget forhistorie for at forstå, hvorfor påstandene fra skaberne af LK99 er så vilde. En superleder er faktisk bare en leder, som leder super godt. Helt konkret en elektrisk leder. Noget, hvor en elektrisk strøm kan fare frem og tilbage. En ledning for eksempel. Hvor let en strøm kan flyde igennem en leder, kaldes elektrisk modstand. Når der er modstand i vores ledning, går energien tabt som varme, hvilket jo er skidt, selvom vi nogle gange udnytter den effekt. For eksempel i elpærer, elektriske komfurer eller en brødrister, hvor vi pumper en masse strøm gennem en leder for at lave det om til varme. Men oftest er det en dårlig ting. Energien går til spilde, når vores elektronik bliver varm, så vi er nødt til at bruge energi på at køle den ned igen. Så vil det ikke være super med en leder med nul elektrisk modstand? Jo da, og det er netop superledere. Vi har faktisk allerede fundet materialer, som er superledende, men de har indtil videre haft ret alvorlige begrænsninger. Det hele startede med ham her i 1911, som opdagede, at kviksølv bliver superledende, hvis du køler det ned til -268,95 grader med flydende helium. Kun nogle få grader over det absolutte nulpunkt, hvilket er voldsomt upraktisk, hvis du skal bruge din superleder til noget som helst. Så derfra startede jagten på en superleder, som fungerede ved en mere håndterbar temperatur. I 1987 sikrede to forskere sig Nobelprisen i fysik med en opdagelse, der førte til de første såkaldte højtemperatur-superledere. Ved højtemperatur-superledere taler vi stadigvæk om temperaturer ned til -180,2 grader, men det viste vejen frem. Der findes en superleder, der fungerer ved næsten tålige -23 grader. Men her er problemet så, at materialet skal være under et tryk, svarende til, at vi begraver det flere tusinde kilometer under jorden. Men lykkes det at få superleder, der kan fungere ved stuetemperatur, vil det potentielt revolutionere nærmest alt, der bruger elektricitet. Det ville være muligt at forestille sig, at vi kunne bygge gigantiske solcelleanlæg i solrige Sahara. Herfra kunne superledende strømkabler så transportere elektricitet ud til alle verdens hjørner, uden tab af energi. Computere vil kunne gøres mindre, hurtigere og bruge mindre strøm. Bedre vindmøller, MRI-scanner og en hel masse andet, som vi ikke har fantasi til at forestille os endnu. Så når nogen kommer og siger, at de har fundet et superledende materiale ved stuetemperatur og atmosfærisk tryk, ja, så er det en ret vild påstand, der vil kunne ændre verden. Derfor har vi allieret os med to fysikere for at gå det koreanske studie og LK99 efter i sømne. Hvis LK99 rent faktisk skal være en superleder, skal den leve op til to krav. Den skal vise Meissner-effekten, og så skal den have en elektrisk modstand på 0, som vi talte om tidligere. Det første kræver en forklaring og en demonstration med hjælp fra studenterforeningen Legestuen, der laver fysikshows og formidler fysik. Og den superleder, vi skal bruge i dag, er yttrium-barium-koroxid-superlederen. Og her ved stuetemperatur, der er den ikke særlig interessant. Men hvis vi køler den ned til 92 Kelvin, så sker der noget fantastisk. Først og fremmest så mister den alt elektrisk modstand, men det, som vi gerne vil vise her i dag, er Meissner-effekten. Når et magnetfelt forsøger at trænge gennem en superleder, bliver det frastødt. Det har den konsekvens, at en superleder, placeret over en magnet, vil svæve.
det er den effekt, som for eksempel vil kunne bruges til at lave et futuristisk magnettog. Den er lige nu pakket ind i gaffatape og i vat for at isolere den. Fordi i det øjeblik, den bliver mere end 92 Kelvin, så vil den bare falde ned og være ikke superledende. Så det er for at sørge for, at den forbliver superledende i så lang tid som muligt. Den nøjagtige forklaring på det, som du ser, involverer kvantefysik. Men en forsimplet udgave ser sådan her ud. Meissner-effekten er, hvor en superleder, fordi den leder strøm perfekt, når den bliver presset ned i et magnetfelt, så vil magnetfeltet inducere en strøm i superlederen, som laver igen et magnetfelt, men dengang modsatrettet. Så derfor får vi to magneter, der presser mod hinanden. Og fordi superlederen leder strøm perfekt, så laver den præcis det samme magnetfelt, som den bliver induceret i den. Det betyder, at vores superleder er en såkaldt perfekt diamagnet. Med det i mente, lad os vende tilbage til det koreanske studie LK99 og vores to fysikere for at se, om den lever op til vores to krav til en superleder. Hvis vi sammenligner billederne fra vores forsøg med en bekræftet superleder, er det tydeligt, at LK99 kun er en delvis diamagnet. Som den ene af vores to fysikere beskriver det, den hænger lidt med røven i vandskorpen. Ud fra den data, som de koreanske forskere har fremlagt, kan man heller ikke sige, at den har en elektrisk modstand på 0. Det er dog ikke det eneste problem med studiet. Dels er studiet ikke særlig godt lavet, og så er det et såkaldt preprint. Preprint er et studie, som endnu ikke er accepteret af et videnskabeligt tidsskrift, og ikke har været igennem peer review-processen, hvor andre forskere sikrer, at det lever op til videnskabelige standarder. Men det alene modbeviser ikke LK99, så forskere verden over har haft travlt med at forsøge at efterprøve resultaterne. Det er blevet til et hav af andre preprint-studier, men ingen har haft held til at efterprøve resultaterne. Der er desværre intet nyt i, at forskere kommer ud med vilde påstande om superledere ved stuetemperatur, som senere viser sig ikke at holde vand. Så sent som i 2022 måtte det hæderkronede videnskabelige tidsskrift Nature trække et studie tilbage, fordi forskerne bag havde lavet fejl. Så alt tyder på, at LK99 ikke lever op til hypen, men bare rolig. Forskerne har ikke mistet troen på, at deres hellige gral findes et sted derude. Tak fordi du så med. Hvis du ikke kan få nok af vilde teknologiske løsninger, så kan du jo se vores video om tre vilde idéer, der måske kan redde klimaet. Hvad siger I til at bygge en mur om Grønland?